Hvad så, gutter og kvinder? Spirit of Dawn her. Det er december, den 3. december. Og jeg har ikke lagt særlig godt her på det her jordgulv her. Men... træls dag egentlig. Nå, ja. vi skal egentlig i gang her. Lige fra morgenstunden af. Vi har ikke rigtig tid til det her. Det er ikke særlig meget tid, så... Hvorfor satte jeg egentlig det træ der? Nå. Men ja. Wow, nej, ikke nu, julecreeper. Nej. Lad nu være. Jeg gider jeg ikke. Ikke fra morgenstunden af. Ikke fra tredje. My god. Gå nu ind. Ja, spring i luften i stedet for. Fuck ja. Yeah. Fuck dig. Ja, yeah. Lad mig få noget af det TNT der. Ikke for morgenstunden af, men altså, jeg har lagt pommerne til i den der hytte der. Jeg vil have mig en ordentlig seng og en ordentlig sted at sove nu. Men nu skal jeg først lige have fået det her ud her. Og bygget fundamentet af huset. Jeg burde egentlig have sat det her, blok her, det her hus her, midlertidigt hus, det skulle jeg nok have sat et andet sted, i stedet for lige her. Men nu blev det altså her, så... Lad mig se her, hvor meget jeg skal bruge. Hvor meget plads skal jeg bruge overhovedet? Og hvor langt skal det være ud? Lad mig se her. Hvis jeg bygger... Der eventuelt... Hvis jeg sætter de første planker der eventuelt. Der eventuelt. Så 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan der. Og så rykker den her ud her. Hvor skal den tage ud her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 stykker der. Det tror jeg vil være godt. Vi fjerner lige det træ der igen her. Og vi skal selvfølgelig fjerne de andre træer også her. De skal ikke være så tæt på igen. Og vi skal selvfølgelig også have mere træ. No hus. Jeg lige håber, at jeg kunne samle resten af det her sne her. Nej, jeg skal slet ikke... jeg skal jo slet ikke så langt ud igen. Nå. Det her stykke træ her, det skal lige placeres. Ikke noget TNT her. Det skal lige placeres lidt anderledes. Sådan der. Jeg burde faktisk lige knække den der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Så bruger vi de første træ. Wow, det bliver godt nok stort det der. Det tror jeg beholder. Men ja, jeg tror jeg kommer til at i hvert fald raffinere det mest af... hold nu op. Det er ikke det, jeg vil. Sådan der. Vi skal bygge det ud her. Og det bliver noget med, at... De første planker her... De her hjørner her, de kommer til at være det her. Af det der et stykke træ der. Wow. Sådan der. Og... Hov. Nej, jeg skulle faktisk så langt ud. Nej, men skal kun hertil. Sådan der. Jeg overvejer lidt, om jeg skal lave en terrasse egentlig. Som så går udenom-agtigt. Det kan jeg altid bygge på bagefter. Det er fundamentet af huset, som jeg skal have på plads nu. Det er dødsensvigtigt. Så hvis vi lige begynder at bygge det op først i hvert fald. Det som jeg tænker i hvert fald, det som der skal være gulvet. Det skal være det her stykke træ her. Så ved jeg ikke lige, hvordan væggen de skal se ud. De skal nok have en eller anden form. De skal nok være et eller andet. Jeg ved ikke, om de skal være træstommer, eller om de skal være af de her træstykker her. Jeg er ret usikker. Lige
i den, i det øjeblik der. Sådan der. Og lige få det her stykke træ ned igen. Sådan der. Jeg ender nok med at så bruge alt træet her til guld. Fordi der er meget guld, der skal sættes. Sådan der. Og så må jeg bare plante nogle flere træer. Og slagte nogle flere skeletter. Og få noget mere bone meal. Så jeg kan komme i gang. Se her. Jeg tror godt, vi kan begynde at... Ja, vi skal have... Er det her... Ja, det er is. Jeg overvejede lige, om det var... Hvad hedder det? Om det var noget brugbart, om det var sten. Men det var det altså ikke. Det er stenen herover. Godt så. Nu lige få skaffet noget af det egentlig. Så nu skal jeg nemlig bruge noget af her. Meget snart. Vi skal have... Vi skal have nemlig have... Lavet nogle flere tools. Nogle flere redskaber. Så burde faktisk lige lave en trappe opad. Det kunne jeg sætte. Men nu skal jeg ikke bruge for lang tid på det her, fordi jeg har så mange andre ting, jeg også lige skal kigge på. Men nu skal vi alligevel, vi skal alligevel have skaffet masser af sten, så vi kan lige skal sådan der. Så har vi 30 stykker, så det er altid godt. Super, så kan jeg altid finde ud af det der bag sig. Der var stikbold. Yay. Ja. Det var den der skov, der jeg lige skulle lave. Og jeg kan godt lige lave resten af det der til sticks der. Så har vi nemlig også det. Sådan der. Ja, lad mig bare få revet det her ned her. Og så få skiftet med træ. Det gør jeg måske, at jeg lige skal lave sådan en... Hvad kan man sige? Sådan en... En mindre depot, så hvor jeg har køkkenet eventuelt. Så faktisk bare beholde der, hvor tingene er. Kunne jeg faktisk godt overveje. Det kan overvejes. Og nu er der solen ved at gå ned igen. For pokker der også, men jeg når næsten ingenting at gøre noget her. Jeg synes, det går voldsomt, voldsomt hurtigt her i Minecraft. Sindssygt hurtigt. Nå. Jo, jeg kunne jo teknisk set godt lide, at det her stod nedeagtigt. Det ville jo faktisk se pænt ud. Det ville jo faktisk se meget pænt ud. Men noget af det første i hvert fald, så skal jeg lige have sat fakler alle mulige steder. Jeg skal have sat fakler herude. Så jeg ikke lige pludselig bare bliver... overtumlet af monster. Jeg skal også hegne det ind, så at jeg ikke bliver ramt af monster, eller bliver angrebet af monster. Det vil være rart. Så der. Så nu har jeg sat fakler rundt omkring. Jeg havde noget mere kul, så jeg kan faktisk godt lige lave resten her. Sådan der. Så sætter vi nemlig også lige nogle fakler. Sætter vi også lige nogle fakler her nemlig. Nu skal vi være lidt rart. Skal lige have dig gris. Mange tak. Bacon til mig. Jehe. Bacon på det her nu. Jeg skal lige finde ud af, hvad er det her lige er det her, jeg gerne vil nu. Jeg skal selvfølgelig lige have sat det her, fordi det skal være det ydre her af vores træhus. Og vi skal have døren. Det skal placeres et sted. Så, den skal nok placeres, nu vi prøver at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 eller 12, der var 12 stykker, ja. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så der cirka. Tænk, nej, vel net. Nej, vi skal jo selvfølgelig have deragtigt. Der skal døren være. Ja, nu skal jeg lave en dør mere også. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg tænker på at lave døre først egentlig. Når det her alligevel er sådan lidt sådan, ja. Hold op med at lukke døren, for fanden. Den skal være åben. Sådan der. Ja, man kan lige skal få det her fældet her, fordi vi skal bruge det stykke træ her. Jeg tænker faktisk, at det vil se meget pænt ud at have det som en... sådan her ude her på siden-agtigt. Tænker jeg. Men jeg ved ikke, om det går nok. Om det... Nej. Jo. Det skal være det her stykke træ her. Og kæft,
det er også blevet stort, det der stykke træ der. Der er to store... hvad hedder det, stammer eller træer herude, det var sgu nok vildt, synes jeg. Lad mig få det her. Og lad mig... har jeg eventuelt lige noget, jeg kan lige bruge det her. Det her grus, eller ikke grus, men jord til lige at komme op her i træet, så kan vi lige få lov til at hugge træet ned her fra toppen af. Sådan der. Så lad mig lige se her, om der er... Wow, de er også lidt nogle lige, der kommer til, vil jeg sige. Lad mig se her, hvor er det, så træet det springer ud mere eller mindre. Dammit! Jeg synes tingene går voldsomt hurtige stykker. Jeg skal lige op igen herfra. Sådan der. Gud. Nå, så lad mig bare tage den herfra så. Jeg tror nemlig, at det her det er det eneste, når der lige skal... Jeg tror, det her det er det eneste sådan et træ i hvert fald, at der er. Lad mig tage det stykke der først. Sådan der. Og det her stykke her. Og det her stykke her så. Jeg tror, jeg faktisk kun har stammen igennem, så har jeg fået hele træet ned. Cool. Det er jule cool. Høj fra træets grønne top. Elsker den sang der. Den er rigtig, rigtig god, synes jeg. Den er fantastisk. Sådan der. Nu burde vi have nok træstykker til lige at få det her nogenlunde fyldt ud, og vi skal lige have sat de her træstammer her igen, agtigt. Fordi at vi skal have flere træer, vi skal have endnu flere træer. Vi skal bare sværme om det her hus her. Så vi kan få... okay, han er da tidlig ude, vil jeg sige. Hallo, du. Det er altså ikke... Det er ikke den 24. endnu. hvad fanden? Der er tre, der lige begynder at vokse der i længere. Nej, det er fordi, det er det her træ her, der vokser, så vokser det åbenbart der, så sammen med resten af den der stamme der, som jeg har sat. Lol. Spillemand spilles lidt op. Nu begynder dansen. What the? Hold op med det der. Christ. Hvis den bliver ved med at gøre det hele tiden, det er jo skide til. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Det her kommer til at tage rigtig, rigtig lang tid. Jeg ved ikke. Skal jeg det der træ ned? Hvorfor kan man ikke samle sneen op med hænderne, hvis spøgelsesdåren får fældet træet? Og hvis julemanden skal udbringe næsten 2 milliarder gaver til jul, er det så i orden, at han er ude med dem nu? Følg med i næste afsnit.